alle sammen, velkommen til den video. Nu er vi ude og vandkamp, og det er selvfølgelig virkelig dejligt at være væk på skolen. Og vi har lige jeg tror aldrig, jeg føler mig så fri. Og vi har lige lavet, vandkamp derude, og det var vores 12 sub special på vores kanal. Og så her, der er min 24 sub special ved at overføre til YouTube. Og vi kan... Ej, sgu ikke... Nej, så velkommen til YouTube. Og vi skal ind på Olivers. Og så kan I se her. Og ja. Og vi skal snart på til Vildbjerg. Og det glæder vi os til. Men nu skal vi til at smage på en is. Det er vaniljeis, og så er der simpelthen hindbær på. Og jeg tænker bare, smager bare lige. Nyder I at have sommerferie? Ja, jeg har hygget vildt meget. Det var dejligt at være væk. Tiden er gået meget stærkt. Dejligt at være væk på skolen. Sådan. Ja, det er fuck. Ja, man savner lidt sådan venner, ikke? Ja. Så. Men altså stadig. I har 2 uger tilbage. Mhm. Er det noget, vi siger, inden jeg slukker? Isen smager godt. At vi... Har du slukket? Nej, det var sgu min telefon, der slukkede. Du skal ikke slukke mig. Tak, fordi så videoen til mig, ikke? Jo, hej hej.